da han ved at arbejde med noget kansel. Vi skal være ret stille, fordi han går og arbejder. Men vi har fået lov til at interviewe ham lige midt i hans pause. Så kom med. Til mit laboratorie. Som sagt, så er det jo her, jeg har forsket i rigtig mange år. Ja, nu har jeg jo bare sådan kommet på rasen her i min frokostpause, så nu må vi jo se, om jeg kan fortælle jer noget, som jeg synes, der er interessant. Ja, jamen, Tencel, det har jo mange gode egenskaber, så altså, efter alle de her år, hvor jeg har forsket og blevet skideklog, hvis jeg selv skal sige det, så har jeg faktisk fundet ud af, at det kræver bare utrolig lidt energi at fremstille det her dejlige stykke stof her. Altså, det besidder bare en hel masse gode egenskaber, hvis jeg selv skal sige det. Over at det bare ingen energi kræver at fremstille det her dejlige stykke stof, så er det lavet af eukalyptus og bøgetræer, og det besidder bare sådan en bakteriehæmmende funktion, og det har en usandsynlig god absorberingsevne, så det suger bare frugten, altså sådan her, altså man kan bare svede og det suger frugten effektivt og afgiver det hurtigt igen, og altså udover det, så er det bare så dejligt blødt jo, at det er lige til at kæle med, så altså det har bare så mange gode egenskaber. Jeg kunne bare blive ved, altså i en evighed, men jeg er også rigtig klog, så. Tusind tak for interviewet, Dr. Tencel. Det var bare super inspirerende. Vi lærte simpelthen så meget nyt, som vi ikke vidste noget om før. Ja, jamen altså, det var da så lidt. Jeg tænkte nok, at jeg kunne lære jer noget, som I ikke vidste i forvejen, så ja. Altså, jeg håber da, at I fik noget ud af det, fordi det ved jeg sgu ikke rigtig, om jeg gjorde, men altså, ja. Tak for denne gang. Jeg håber aldrig, I kommer tilbage. Goddag, og velkommen til. Gerne fortælle jer om den. Og blandt andet, at det er bakteriehæmmende. Kan jeg sgu ikke. Jeg har lige glemt, hvad jeg skal sige. Kan jeg sgu ikke. Så man kan bare svede, altså det man vil, og svede, altså. Kan jeg sgu ikke.